Velkommen til Skoleskroget Independence, og velkommen til dokumentaren Michael Blendstrup From Zero to Hero. De næste 2 uger skal vi bo og leve sammen på 33 fod af metal og aluminium. Og det skal nok blive spændende. Jeg ved ikke helt, hvad Karl har forventet af turen her. Boom boom boom, now let me hear say well. I say boom boom boom, now everybody say well. I say boom boom boom, now let me hear say well. Han har fået nummer 47 efter eget valg, hans trainee-nummer. Så det skal nok blive godt. Han skal nok, vi lærer ham at sætte sejl og hive i nogle ræb, så kan han få lov til at skrubbe dækket og toilet også her på skibet. Det er jo en del af livet på skibet. Alle må jo trække i torvet, som vi siger, på Skoleskroget Independence. Velkommen til. Ja, så er der ikke sådan så meget vind, men der er kyllingefrikadeller fra Marber, og det er svært mig godt. We get stuck, you're stuck, so don't pay any mind, no matter how dumb. Dags. Det er nummer 47. Jeg sidder her med kaptajnen, som der ikke er særlig glad lige nu. Der er faktisk stort set ingen vind, så vi sejler også på lidt motor, og ikke så fed. Jeg hedder Michael, også kendt som den 13. søhelt. Ja, jeg skal så med på den her tur på skoleskibet Independence. Skoleskroget. Undskyld, kaptajn. Så det bliver fedt. Godmorgen. Det er så dag 2. Vi skal på vej til Anholt. Det er godt, kaptajn. Yes. Så har vi forladt Grenaa Havn. Kaptajnen han lægger en rute på vores GPS, som vi stoler totalt blind på. Ja, 70 siger jeg. Jeg er blevet lidt snottet, ikke så godt. Men total nice vejr det her. Hold nu kæft. Total vindstille, ikke så fedt. Men havet ligger fuldstændig stille. Og der er høj solskin, og det er varmt, og klokken er ikke særlig mange, så det er en god dag for skægget. Så er jeg lige ved nede og lave mad. Det er faktisk ikke så sjovt, fordi det gynger rigtig meget, og nu er det helvede til. Jeg er ikke så sulten. Kaptajnen er nede og skide. Jeg styrer. Jeg har fået det bedre efter min lille omgang med maden, ikke? Det går meget bedre nu. Nu placerer vi lige en masse vindmøller, som vi ikke ved, vi må placere, men det gør vi. Fordi vi er fucking nice. Og det er Independence. Så det gør vi. Når man drikker vand fra hanen dernede, så er det fandme ikke så rart, at man har det dårligt. Fordi at det smager sådan noget fisk. Altså du ved, forestil dig, at du har en dåse tun, du så hældt ud, og så fælder du vand i, og så skal du drikke dåsen. Der er sådan lidt en bismag af en rådden fisk. Jeg har det godt igen nu. Jeg havde det virkelig ikke så godt lige før. Jeg sad lige og have søsyge og det hele. Men vi kan se Anholt. Så er jeg lige ude og gå en tur.
Githan ud at løbe. Og det er hele foregår på Anholt. Vi ligger til nede i havnen. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg går hen. Han løber ned på stranden, jeg går ud i nogle marker. Anden dag på Togt 103 på Skoleskroget Independence, og vi har Michael Blendstrup, Michael Byssen. Det er mig. Som laver dejligt. Hvad er det, vi skal have? Vi skal have pasta bolognese. Godmorgen, det er dag 3. Vi er fanget i Anholt Marina. Det blæser rigtig meget, det er lort. Det er så dag 4. Vi har gået langs stranden hen mod Anholt Fyrtårn. Spændende fyr. Mega nederen. I 1811 en kampplads for englændernes invasion af Anholt for at tænde fyret igen på grund af Østersøhandlen. Yes. Så nu går vi tilbage. Der er fucking langt. Stærkt cykel. Det var så det. Vi går stadigvæk, og det begynder at regne pisse fedt. Godmorgen, det er dag 5. Vi forlader nu Anholt Ø på vej mod Sverige. Et sted, som der er nøje udvalgt efter kaptajnens eget ønske. Så det bliver spændende at se, hvor vi skal hen. Men der var en god. Der var dejligt vejr de andre dage. Nu er det lortevejr. Så vi sejler mod nye tider og nyt vejr. Vi er ligesom delfiner! Så er det gode skoleskib Independence kommet til søs igen. Det er i en stiv kuling. Vej mod Sverige. Søkarl han sidder der. Hvad er det, der er gået galt, Michael? Jeg ved ikke, jeg har det helvede til. Michael, han har det sgu ikke så godt. Det er det, som vi i fagsprog kalder for en form for mental træthed. Altså sådan en slags... Det
det modsatte af at være viljestærk. Ja, jeg har lige brækket mig. Det var pisse fedt. Godmorgen, det er nu dag 6. Det blæser meget her i Varberg. Det er rimelig lækkert. Tegneren sidder her bagved og filosoferer over, hvor meget morgenmaden skal have dig. Så er det blevet nat på skibet. Det var også godt. Ja, klokken er 23. Vi kunne ikke sove, så vi tænker, vi skal drikke. Skål. For fædrelandet. For fædrelandet. Men der er ikke noget, der slår en god rom som en lille matador, ikke så? Ja, altså godt. Halvspecielt. Det er 7. Det er 7. Ja, det er 7. Vi har været over at træne. Vi har været over ved tatovør. Og GT han har fået... Nej, det har han ikke. Han har en. Men det var faktisk mig, der skulle have en tattoo. Skal du have en tatovering? Ja, men det gad han ikke. Så det droppede vi. Og nu er vi på vej over til Le Bateau. Independence. For at lave det burger. Lave burger med tomato, cucumber. Du ved ikke hvad altså. Skal vi have burger? Yes, og det er det du laver. Så sætter du en Californication på, og så sidder vi og spiser. Så skal vi ned på stranden og sole os lidt. Og Ja. Fuck, man. Må jeg komme med? Ja, du skal da med for helvede. Altså. En kæl kan du ikke gå ud med sin Kalashnikov. Hack, vel, altså. Det er 7. Vi har ikke lavet en skid i dag. Så er det nu dag 8. Kaptajnen han sidder og planlægger en rute. Vi forlader Varberg Marina lige nu, på vej mod Halmstad. Jeg skal ned og lave noget morgenmad.
Lige nu hører vi noget fed musik, og vi har rykket lidt længere ned på kanalen her, der hedder Nissan. Planen er, at udover at ligge og sole sig og drikke kaffe og shoppe, så skal vi op og lige snakke med en tatovør, som vi ikke fik gjort i Varberg. Så må vi se, hvad der sker med det. Om Kalen bakker ud, eller om han bakker ind. Så. Men skal vi gå ud her? Lækker. Yes. Det er så kaptajnen, der sidder og prøver at downloade Skype, så han kan chatte lidt med sin kone. Men det er i hvert fald planen, og så skal vi se, hvad der ellers sker i løbet af dagen, om vi skal i byen og mingle lidt og drikke nogle bajer. Kaptajnen er i hvert fald i rigtig glad humør, men det er også klart med den nye CD, vi har købt. Vi har købt 2 CD'er. Det er fucking lækkert. Så det er den 9. Jeg sidder og ser Californication. Kaptajnen han sidder ude og snakker med sådan en girl. Jeg sidder og får et glas hvidvin. Hvad satan? Nej, det er sgu da en tattoo, altså. Det er så der 10. Kaptajnen er syg. Kaptajnen har fået øfeber eller et eller andet. Yes. Kaptajnen har lyst til at fortælle lidt om det her slot. Kong Christian. Det er Halmstad Slot. Vi skal næsten lige... Nej, men det er fint. Ja. Det ligner... Yes. Så fik jeg ned ind i, hvis jeg egentlig... Det er faktisk rimelig nederen. Jeg troede, det var rimelig mere extravagant til 9. Det er fra 1600 et eller andet, bygget af Christian den 4. Dengang Halland var dansk. Indtil Halland ikke blev dansk mere i 1654. Ved Brunstbrofraten. Jeg vidste. Det er bygget af Christian den 4. Dansk renæssance i levn fra den danske tid. Halland, Skåne og Blekinge. Det er ret flot. Det er sådan en courtyard der, vi lige går ind i. Pretty good. Lad være, din fucking idiot! Kaptajnen, hvor skal vi hen? Vi skal fandme over at have noget dansk smørbrød. Yes! Ja, så lidt vi efter et museum. Det var et kunstmuseum, det gad vi ikke. Og så tog vi i kirke, og så fik vi smørbrød. Og så skal vi ned og vaske tøj. Bar. Ja, vi har trykket os tilbage fra dansegulvet for lige at lave dokumentar. Vi sidder midt på en eller anden lortebar og mingler og drikker bajer. Det er bare mega lyd. Vi skal finde den klassiske 80-20 bar. Nej, 80-10 bar. 80-10. Ja, 80-20 bar. Ja, det er 80-20 bar. Ja. Og,
se hende der. Du skal bare være mænglægger. Du skal bare være mænglægger. It hurts. Hvad hedder det? Sine egne veje, men det gik jo ikke som jeg ville have det, nej, men det var jo sin skæbne. Skal der have en, mens den er varm, eller hvad sker der på? Hvad så derovre? Ja, altså fucking stiv. Er det dokumentar, som du filmer? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Hey, hey! Soft ice! Soft ice? Det er fandme også godt. Hvordan vender den om? Au, for helvede. Au, for sæt! Lad være, din fucking idiot! Michael. Nej, så bliv på cyklen, Michael. Hey, og så om han tager cykler. Nej, det var så... Ja. Det var fandme ikke så godt. Så kan vi ikke cykle mega, om han tager min cykel. Ja, det er 10, eller altså faktisk det er 11. Vi står... Kaptajn, han er bundet fast. Jeg har lige bundet kaptajnen fast, fordi at... Mytteri. Mytteri. Det er bare det, jeg tænker. Jeg vil gerne lige kalde det her for mytteri, fordi at han bad mig om at hente diverse ting fra det svenske land. Og som en trofast besætningsmedlem, så gjorde jeg det. Vi gemmer det flag. Stort flag. Stort svensk flag. Stort svensk flag. Og denne uge, der udlover vi en pris på den, der kan finde ejermanden til denne cykelhjelm. Breaking the law, breaking the law, breaking the law, breaking the law. Goddags. Det er nu dag 11. Vi har forladt Halmstad Havn, Marina, et eller andet. Vi var i byen i går. Det var fedt. Jeg er rimelig ramt lige nu. Kaptajnen herovre. Jeg har ikke lige fået sådan en hostemedicin i dag, men det skal nok køre. Kommer nok selv. Ja. Hvor skal vi hen? Vi skal til Danmark. Danmark. Det lyder som et smukt sted. Det er fandme også Fiske Johnny. Fiske Johnny. Fiske Johnny. Fiske Johnny. Jamen, som sagt er det dag 11, vi er på vej til Gilleleje. Vi har forladt Halmstad. Og vi er sådan set stadigvæk på svensk territorium. Svensk territorialret. Den danske kommer snart. Den danske kommer snart. Men jeg synes, vi skal til at se den. Vi se der. Nej, fuck. Det er sgu et smukt land, de har fået taget sig her. Jeg har altid ment, vi skulle tage det tilbage. I stedet for Irak-krigen. Meget bedre med en Halland-krig.
Hvad er definitionen på en rejse? Har du Ray-Bans med, Ja, har du Ray-Bans med, har du godt selskab. så er det en Jeg kan rejse. jo så sige, der er lidt uheldig, men Hvis du ikke har Ray-Bans med, så er det bare en tur. Så er det ikke en ekspedition. ja, det er sådan jo en The slags, Great Sådan en slags. Expedition. Jeg har hørt, at Gilleleje er blevet totalt overrun med zombies, så man kan bare ikke købe noget mad der. Så vi bliver nødt til at, få mad på en anden måde. Hvad fanden laver du? Skal du bare lige have en lille riffel, ikke? Yes. You're fat. You're fat fuck. Det er jo klart, at man drikker 11 dage streg, ikke? Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Aha. Kaptajn. Where is the fucking seal? Leder efter en sæl, eller hvad? Leder efter Moby Dick. Shh. Michaels Dick. Sæl. Sæl. Ja, det var så det. Ja, det tog lidt tid, nu er vi her. Men nej, det er vi sgu ikke. Det er faktisk en løgn. Det var faktisk en løgn. Det var ikke i overensstemmelse med sandheden, eller altså. Det var lidt det modsatte. Det her, det er stadigvæk i Sverige på vej til Gilleleje. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er skov, og det er bjerge, og det er bakker, og det er klipper. Det kan jeg godt sige dig. Det er fedt. Det er så fedt. Kaptajnen, han er helt målløs. Han er uden ord. Fuldstændig. Og vi har lige fået sat sejl og det hele. Det ser fucking awesome ud. Hej mor. Jeg ringer bare lige for at sige, at jeg er et flot lokalkammerat. Han er så målløs, han er ren til sin mor. Goddags, det er det 12. Vi har forladt Gilleleje på vej mod, hvem ved. Vi regner med, at vi skal sejle til Sjælland, måske Eo. Vi skal måske hjem. Så Ja, måske skulle vi lige se på det. ja. Stemme lidt på. Det kan være, at jeg skulle blive væk lidt længere, fordi at min mor har lige fundet, at jeg har fået tattoo, fordi jeg kom til at sende en snap til hende. Ej, Michael altså. Men bare roligt, det er bare en hænder. Eller... Det kan vaskes. Så rocker the lille man bun her, ikke? Woo! Ja, det er rimelig godt det der. Yes. Ja, godmorgen. Vi er på vej, eller vi skal snart til at sejle fra, hvad var du kalde den? Færgeby? Havneby. Og det er mod Eo. Og som I kan se nu, så pisser den ned, og det er totalt lækkert vejr. Det blæser en del, så vi håber på at komme hurtigt hjem, men også rimelig sikkert hjem. Så det bliver en spændende og forhåbentlig safe travel, ikke?
Så er kaptajnen ved at have lagt ruten på vej mod EO Marina. Det er pisse lækkert vejr. Det er skønt. Vi snart nærmer os EO Marina. EO! Yes. Det bliver pissegodt. Pissegodt at få noget mad. Seng. Slip ham der. Han er fra havn for helvede. Han er fra havn. Så er vi cirka 2,5 timer fra EO Marina. Der har været en rimelig bølget tur. Jeg ved ikke, om kaptajnen har noget at sige. Nej, Det har han ikke. du har gjort det godt. Der kommer en udtalelse fra skoleskibet, som der jo gør. Så må vi se. Det ved man aldrig, hvordan det kan blive.